Fredericia, kan du sidde pænt? Kan du sidde pænt? Sid pænt, sid pænt, sid pænt, sid pænt. Sid pænt, sagde jeg. Sid pænt. Nu giv mig det, skal. Giv mig high five. Giv mig high five. Giv mig high five. Yeah. Okay. Skal du give på det? Sid pænt. Yeah, skal du give på det også? Kan du også give på det? Yeah. Kan I sige farvel? Kan I sige farvel? Kan du også sige farvel? Kan du også sige farvel? Ja, kan du også sige farvel? Kan du også sige farvel? Kan du også sige farvel? Farvel? Nej. Sig farvel. Ja, farvel.